God morgen. God morgen. Velkommen til jer alle deltagere på denne her temadag om etik nummer 2. Kunne det egentlig ikke være en idé at lave sådan en temadag, du ved, om etiske problemstillinger og dilemmaer, og så invitere oplægsholdere fra hele landet, og så kommer der nok 340, der er interesseret i det, og det kunne da blive en fantastisk dag. Vi kunne se det for os. Hanne Irene og jeg kunne godt se, at det ville være en helt fantastisk ting at gøre, og vi startede et samarbejde om det, og endte med for 2 år siden, den 1. marts, at arrangere første temadag om etik, og der kom 340, og det var en fantastisk dag. Tør vi gøre det igen? Ja, det tør vi. Vi inviterer oplægsholdere fra hele Danmark til at fortælle om etik, tabuer, sorg, liv, død, livets afslutning. Og så inviterer vi også lige en fra Down Under. Han lyder spændende. Han interesserer sig lige præcis for alt det, der er rigtig svært, og som handler om liv og død. Og det, der skal ske, det er sket, og nu står vi her. I bakkede op i dag igen, og alle oplægsholderne er her, eller er på vej. Og vi sidder klar til en spændende dag igen, og det kommer til at handle om alle de vigtige ting, som er livet, og sorgen, og døden, og tabuet, og glæden. Vores patienter, og beboere, og borgere, og brugere, de skal rumme alt det hele. Og vi skal kunne hjælpe dem med at rumme det hele. Alle livets aspekter. Så vi er også nødt til selv at rumme det hele. Og ture være i det. Og jeg tror, at det er derfor, at vi er her alle sammen i dag. Fordi vi vil det. Et stort velkommen til alle oplægsholdere og deltagere. Og, tillader jeg mig at sige, as the last speaker today, I proudly present Peter Saul, who came all his way from Australia, Newcastle, to tell us about dying in acute care. I guess you'll introduce yourself at that time, Peter. You're here the whole day and has everything translated. I hope it works well so you can join us in discussions. It does. Denne gang, der har jeg bestemt mig for at starte med at rette en helt speciel tak til vores utrættelige sekretær, Kit og Romy, som er gået igennem ild og vand for at hjælpe os i det her projekt. I er uundværlige, og I kan roligt sole jer lidt i stor ros og tak hele dagen. Og ligeledes en kæmpe tak til Henrik. Hvor er du henne, Henrik? Der er du lige dernede, Henrik. For fantastisk og uundværlige IT-supporter, du er også på hele dagen i dag. Tak for det. Når I nu får kaffepause, så vil det foregå herude, hvor I har forhåbentlig fået lidt morgenkaffe. Og senere er der noget frokost, så skal I lidt længere ind til venstre. Og efter at jeg lige har introduceret jer til det, så vil jeg introducere jer for Anders Heisel. Jeg overlader roret til Anders Heisel, som er journalist på Ugeskrift for Læger. Og han førte på forbilledlig vis alle os igennem dagen for 2 år siden. Så derfor, Anders, så er du så hjertelig velkommen i dag.